Altså mine faser, min mor klippede mit hår sådan i rigtig lang tid. Altså jeg havde sådan en grydefrisyr. Så der bare en gryde på mit hoved, og så klippede hun bare mit hår. Og så havde jeg jo, jeg gik med briller i gamle dage. Jeg havde en bygningsfejl på mit øje, som jeg voksede fra. Sjovt nok. Så jeg gik med briller, og kunne egentlig ikke se mig selv uden at gå med briller. Og der kan jeg huske omkring min konfirmation, og kom jeg til at sætte mig på dem. Og så ville jeg ikke have, at min mor skulle gå ind med dem, fordi jeg skal jo ikke se mig selv uden briller på. Så jeg puttede bare tape på dem, og så gik jeg ligesom rundt med det, og det var ligesom min stil dengang. Så jeg gik rundt med sådan nogle kæmpe store Carl Canary baggy pants, langt hår, og så briller med tape på. Det var min start dengang. kan man sige, jeg kommer ret godt efter, må man sige. Jeg har sgu ikke rigtig haft nogen stil sådan før det. Jeg startede med at blive langhåret, fordi at vi var en vennegruppe, der skulle til Thailand, og eller vi skulle på, til et eller andet sted, og vi skulle i hvert fald på en tur, og så måtte vi ikke klippe os hår indtil. Og så fandt jeg sgu ind ud af, at jeg kan faktisk godt lide at have langt hår. Og så har jeg faktisk størstedelen af mit liv ligesom haft langt hår. Sådan lidt af den style, jeg sådan ligesom kan huske. Sådan i forhold til mit eget udtryk, ja virkelig, altså jeg er kommet sent i gang med at tænke over mit udtryk. Da vi startede, der var det jo bare, hvem kan skyde en video, hvem har et videokamera? Lad os stille os ned på en basketballbane og skyde en video. Lad os bare lige, altså Marianne-videoen skød vi jo nærmest lige efter, vi havde lavet sangen, kan man sige. Der er jo, hvis du ser videoen i dag, så er der ikke nogen af os, der kan synge med på teksten, fordi vi ikke kunne teksten, men vi lige skrev den. Så det er faktisk sent i mit liv, at jeg sådan er begyndt at sådan gå op i, hvordan tingene skal være sådan visuelt i forhold til musikvideoer. Det har jeg faktisk aldrig rigtig været interesseret i, synes jeg ikke selv. Jeg har egentlig bare helst vil have musikken ud, og især mine albumcovers og hvordan hele mine albumplader skal designes. Det er der, hvor jeg har brilleret på min måde, fordi jeg har haft så mange vinylplader omkring mig, og jeg har haft en kæmpe stor CD-samling i mit liv, og jeg har altid været meget påpasselig med bukletten og så videre, og ville ikke rigtig have, at folk skulle røre ved dem, de skulle være sådan helt fine. Og så dem har jeg dyrket rigtig meget i, hvordan pladen skal se ud og så videre, men det visuelle udtryk er først kommet senere. Og det er især først kommet efter, at jeg begyndte sådan at dyrke folk som Massive Attack og Tricky. Og især en plade som Mos Def, The New Danger plade, er sådan en plade, som virkelig har defineret mig også som artist eller kunstner eller musiker eller hvad det er. Jeg kan huske op på Fristed, som jeg gik på Johnny Hefti, han havde det første, han havde Action Speaks. Han lavede noget, der hedder Action Speaks sammen med nogle andre, som jeg ved ikke, om det var det første, men det var i hvert fald et af de største hiphop magasiner overhovedet, og han gik med nogle plader på et tidspunkt, og en af dem var Mos Def-pladen med The New Danger, og jeg var jo kæmpe fan af Mos Def, og han har lige fået den, før den kom ud. Men da jeg hørte den plade, og det gik op for mig, at man kan eksperimentere så meget med lyd, også inden for hiphoppen, det var en kæmpe stor øjenåbner for mig, og var sådan lidt, wow, må man godt gøre det her? Det er fandme vildt, at man kan gøre det her. Og hvis ikke jeg havde hørt den plade, så tror jeg ikke, jeg ville være så eksperimenterende med min lyd i dag, som jeg er. Fordi jeg søger altid grænser. Når jeg har været et sted, så skal jeg hurtigt videre til et andet. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg hopper på over der, hvor folk de ligesom er. For det gør jeg slet ikke. Det har bare noget at gøre med, at jeg prøver at presse mig selv til ligesom at lave noget nyt med tiden og sagen. Men mit udtryk, især sådan noget med grå. Og da vi lavede albumcoveret til grå, der var jeg meget inspireret af de her UFO-billeder, som man ser rundt omkring. Altså, du ved, med gamle kameraer, man kan ikke rigtig se, hvad det er. Og I kender også det der med, at man ser en videofilm fra et eller andet sted, overvågningskamera, og kvaliteten den er fucking dårlig, og det går langsomt, og man forstår ikke, hvorfor det er så dårligt, fordi vi er i den tidsalder, vi er i. Og så det skulle egentlig være en forestilling om, at der er en fyr, der går rundt i en skov, og så ser han bare en eller anden fyr, der ligesom svæver og levitater, ikke? Og så er det taget med det der krumsede gamle kamera i en dårlig kvalitet. Og hvor bagcoveret på grå er ligesom et billede af mig, super grumset, som nærmest kunne være den afskyelige snemand, kan man sige på en eller anden måde. Altså det der mystiske, der skal være der. Fordi pladen ligesom er opstået i en mystisk periode, i en meget identitetskrise, ikke? Så hvem er man, du ved? Hvad er det her, jeg ser for mig? Hvad gør jeg? Det var det, der ligesom var hele min idé med det. Selve grå filmen kommer ligesom af, at jeg er kæmpe filmnørd og går meget op i film, og har altid gjort det. Og har godt kunne tænke mig at prøve at lave lidt mere i den stil.
Og samtidig med det, så har jeg jo haft nogle rigtig gode kammerater i Mikkel og Mark Stenil og Carly også, som ligesom havde deres måde at skyde ting på. En af de ting, en af de instruktører, jeg ved, de er ret super meget på køre over, sådan en dude, der hedder Paul Thomas Anderson, som har sit udtryk, og de er også meget op at køre over Stanley Kubrick, jamen, så bliver jeg også typisk op at køre over Stanley Kubrick. Så det tror jeg bare var sådan en hele æstetikken i det. Eller hvad kaldte du det? Jo. At det skulle være sådan lidt mystisk, og lad os se, hvad vi får ud af det. Men det er først senere, at jeg er sådan gået op i min video, og hvordan vi skal se ud, og hvad vi skal gøre. Jeg har altid bare tænkt, lad os bare få det til at føles fedt. Til bare føles fedt. Koncerterne er ligesom også blevet, hvad skal man sige, vigtigere og vigtigere at præsentere på en måde, man skal ligesom have noget mere med. Og det kommer ligesom af, at jeg igen ser sådan en, ser artister som Bjørk, eller artister som Tricky, eller artister som Massive Attack live. Altså, når jeg har set dem live, så er jeg ligesom gået derfra og tænkt, wow, jeg fik altså virkelig sådan hele pakken med. Så de tre, Bjørk, Tricky og Massive Attack, kan man sige, har været kæmpe store inspirationskilder til, hvordan jeg ligesom vil have musikken skal opleves. På hele liveturen, som mig og Brian var på, var det jo nærmest hele scenen var jo kun oplyste visuals, og der var ikke noget spotlights på lyset for at fokusere på musikken, og ikke på mig som sådan. Jeg er ikke sådan helt vildt op at køre over i fokus. Det er ikke det, jeg gerne vil. Jeg vil bare gerne have, at folk sådan lytter til musik. Og Massive Attack, der spiller med kæmpe stor skærm, der heller ikke siger noget under hele showet, og bare står under, mens der er en kæmpe scene, der ligesom tager, hvad skal man sige, opmærksomheden fra dem, ikke? Det har vi jo også prøvet at bygge op nu, især med lys til Spotfestival. Var der heller ikke noget lys på scenen, også bare sådan en kæmpe, vi havde sat en projektor foran mig, og så blev jeg bare lyst op som sådan en, sådan kæmpe skyggeagtigt, ikke? Jeg tror, det handler om, at man skal lukkes inde lige her, hvor man er nu. Sådan, kom her ind i den her lille zone, og så lige tage med det herfra, hvad du kan. Det handler kun om musikken, og ikke så meget om mig. Fordi at, så spændende er jeg ikke. Jeg vil bare gerne fortælle nogle ting, som jeg har, som jeg føler, og det kan være, det kan hjælpe dig med at få dig til at forstå, hvordan du føler. Og det er det, der er vigtigt for mig. Så udtrykket skal være klart. Jeg går sådan meget tilbage i dagen, kan jeg sige. Jeg dykker mange franske film. Spanske film kan jeg også godt lide. Især spanske er jeg på lige nu, fordi der er meget, de er meget følelsesmæssigt. Og er omkring ting, der får mig til at føle noget. Altså, jeg kan godt finde på at tude en lille smule, ikke? Eller græde en lille smule. Det kan være, det er det, man skal bruge, man har brug for. Man skal i hvert fald bare mærke et eller andet. Og hvis man går rundt og følger de der lige linjer, der er hele tiden nu, jeg passer mit job, jeg gør dit den, jeg gør datten, kan man også godt blive rundt og sådan blive lidt følelseskold og ikke rigtig føle noget. Så jeg dyrker rigtig mange, meget film og går i biografen og snakker meget om det, læser meget. Søren Ulrik Thomsen har jeg dyrket rigtig meget, læst meget af ham. Ja, hvad fanden dyrker jeg? Jeg ved ikke, jeg dyrker også bare de folk, jeg er omkring, synes jeg. Det er måske nærmest den vigtigste del. Det er også en af de ting til, hvorfor man er så glad, som man er nu, fordi man ligesom er omringet af folk, der inspirerer en hele tiden. Hele det slæng, som jeg hænger med omkring Sigurdsgade, det studie, hvor vi har nu, er jo folk, der altid har noget nyt at fortælle om dem selv, og nogle nye ting, de har opnået, eller... Fuck. Nogle nye svar, det er jeg sgu ked af. Jeg lige gennemført Horizon Zero Dawn. Nej, det må ikke sige, hvordan det er. Det er fuldstændig hjernedødt. Er det det med hende pigen? Ja. Det er helt hjernedødt. Det er godt nok også ved at gå for sig, der hvor jeg er. Søndag andet poetisk bullshit er jo egentlig det første cover, vi laver. Og jeg vil ikke sådan igen, jeg har haft svært ved at skulle sidde og tage et billede af mig, og så sige, hey, her, det er mig, der har lavet den her plade. Den er i fokus. Så jeg har bare visket mit ansigt ud, fordi jeg er jo ikke på nogen af mine albumcovers. Du kan ikke se et ansigt af mig. Altså, det er typisk set på de fleste albumcovers, hvis du gerne vil se, her er jeg, ikke? Så tager du et screen, et billede af dit ansigt, og så siger du, her er jeg. Og det har jeg ikke været interesseret i, fordi det, jeg ved det ikke, det har jeg det ikke fedt med. Jeg er ikke komfortabel med det. Så hvad hedder det, til søndag andet på Edis Bullshit, der lavede vi ligesom en idé om, at jeg er på forsiden med at viske ud ansigt.
Jakob han er på bagsiden med sin MPC, fordi det er mig og ham, det er ikke kun mig. Han er også en kæmpe stor del af musikken. Og burde egentlig også være her i dag, kan man sige på en eller anden måde. Ikke? Men Rimands jakkesæt lavede jeg sammen med en fyr, der hedder Lars Pang, som er sådan en rigtig dygtig kunstner over for Aalborg. Som også har lavet mange andre rigtig flotte, hvad skal man sige, albumcovers. Men især Rimands jakkesæt, han designede både CD'en og vinylen. Satte jeg rigtig meget pris på, fordi det er jo bare sådan et, du ved, det er sådan et billigt, hvad skal man sige, tøjstativ, som du køber et eller andet sted, du samler for ingen penge, og så hænger der dyre jakkesætter på, og så ligger der sådan en lille maske på, ikke? Altså her, se mig, jeg ser smart udenpå, men indeni der er jeg sgu ikke til at samle på. Altså forstår du, hvad jeg mener? Det var sådan hele ideen med det. Og bagcoveret på CD'en er ligesom en sådan stregkode, og så er det ligesom den slipslisten imellem. Altså du ved, du er bare en og en, du ved, du er bare en ind i mængden. Du er ikke sådan unik på en eller anden måde, ikke? Som den der stregkode jo normalt er, skal jo være sådan en unik kode, ikke? Men med den der var den ikke. Kvinde er en kvinde, der havde vi ligesom et koncept om, at alle, der arbejdede på det her album, skulle være kvinder. Så det var også en kvinde, der lavede albumcoveret, og hun hedder Fie Lindholm. Som i starten havde nogle idéer med Mars og Venus, så det første cover er egentlig, var jo egentlig kvindekroppen med Mars og Venus planeterne og så videre. Men vi besluttede os bare for, at det bare skulle være ligesom en flot kvindekrop i de grå farver igen. Jeg havde ikke lyst til at være på coveret. Og jeg vil heller ikke have tracklisten bagpå, fordi oftest når jeg selv står og leder efter plader, så kan jeg godt nogle gange tage mig selv i, at hvis der ikke er nogen numre, jeg kender på pladen, så køber jeg den ikke. Så jeg besluttede mig for, at der skulle ikke være nogen tracklist på hverken kvinde eller grå, fordi hvis der ikke var nogen numre, folk kendte dem, så ville de nok ikke købe dem. Det skulle bare være, køb nu bare og finde ud af, hvad det er, når du får det, agtigt, ikke? Så de var vigtige for mig at designe, også med teksterne og og det hele grå har jeg skrevet coveret selv, og det gik jeg fuldstændig amok med, og vi brugte rigtig lang tid på, at jeg skrev alle teksterne ned i hånden for at scanne dem ind, for at smide dem over på coveret. Der er en helt anden version, hvis du køber pladen på iTunes. Der er et helt nyt booklet, hvor der er nogle billeder af mig og Jacob og sådan noget i forhold til vinylen. Men det er fordi, vi vil gerne forskelle det. Det vil sige, hvis du køber pladen på iTunes, får du et andet cover, hvis du køber den på vinyl, så får du et andet cover. Altså, du ved, så er der mere at gøre med, ikke? Så det fuldender sådan hele mystikken på en eller anden måde, kan man sige. Så det der, hvor mit visuelle udtryk er kommet sådan i form, det er helt klart på mine live-koncerter og helt klart på mine album-covers. Mine videoer har jeg ligesom lavet Mark og Mikkel styre sådan ret godt. Og det var også det, vi gjorde med Grå. Det var vigtigt for mig at provokere og være ærlig. Igen, jeg har fortalt, at konfliktskyhed er noget, som jeg ikke sætter særlig stor pris på. Jeg har ikke noget problem med at sige, at jeg har fyret den af og gjort nogle ting, som jeg ikke er stolt af, men jeg er god til at sige undskyld for dem, for eksempel. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Lad os bare male det sande billede, i stedet for ikke at gøre det. Det er også derfor, den kan virke sådan lidt frem i skoene af grå videoen, fordi folk står og suger kokain osv. Men sandheden er jo bare, at størstedelen af alle dem i den her branche suger kokain. Og sådan er det bare. Det er jo ikke noget, jeg finder på eller siger. Det er et fact, ligesom at der er tre farver i et lyskryds. Det er også et fact. Altså, forstår du, hvad jeg mener, ikke? Vi skal bare lave det. Vi skal bare hygge os med det. Og vi skal vise sandheden. Vi skal være ærlige. Vi skal have det godt med hinanden. Og hvis ikke man kan lide at høre sandheden, jamen det kan jeg jo ikke gøre for. Det er en fyr, der har lige fået et nyt arbejde. Og han er super op at køre over det arbejde. Han skal male de hvide streger på vejen, ikke? Den første dag, det kører for ham. Kæft, det kører for ham. Han maler 500 meter hvide streger på vejen, ikke? Det kører for ham. Uha. Anden dag kører ikke lige så godt, men det kører godt. Han maler 250-300 meter. Det går også meget godt, ikke? Tredje dag, det går sgu helt slemt for ham, ikke? Han maler sådan cirka 30-40 meter eller sådan noget, ikke? Så kommer chefen og siger, hvad fanden sker der med dig, mand? Første dag 500 meter, anden dag 300 meter, nu 30-40 meter, hvad fanden sker der? Så kigger arbejderen på chefen, så kigger han, jamen for helvede, mand. Spanden, den er sgu da længere og længere væk. I kan lige få en mere, bare lige for at slutte på. Det er sådan et dokumentarhold, de skal ned i Amazonas, fordi de har fået et nys om, at der er nogle kannibaler dernede, og de vil virkelig gerne ned og interviewe de der kannibaler der.
Så de kommer ned til stammen der omkring det område, hvor de tænker, at der er nogle kannibaler. De snakker med lederen af stammen, og intervieweren han spørger ham der, kannibalisten der, hvad, vi hører, du har nogle, vi hører, I har nogle kannibaler hernede. Så siger ham lederen der, kannibaler, det har vi sgu ikke, vi har spist det sidste. Jamen, det er min humor, ikke? Det kører.